Skal jeg allerede op nu? Gud. De gode oplevelser, de bliver mere sådan nogle personlige oplevelser. Det er mere, når butiksassistenten på en eller anden måde har formået at komme ud over skranken og taler til en og ser en i øjnene. Skal jeg virkelig på arbejde i dag? Jeg kan godt lide det lokale, at de hilser på en, og altså, man har en frisk kommentar og sådan. Jeg kan altid få billigere varer, og det er jo det, man lever på i dag. Jeg skal på arbejde og fuldføre mit job, som jeg altid gør hver dag. Jeg elsker faget og tingene og arbejdstiderne og kunder, og det er så, jeg elsker med kunder. Der er mange kunder, i stedet for frisørsalon. Der er kun lige et par enkelte kunder, det kan godt blive det samme i længden med at klippe. Så er jeg faktisk glad for den uddannelse, jeg har valgt. Jeg elsker at møde tidligere, og så have lidt før fri for at få en uge i dagen, da jeg går til fodbold og sådan noget. Så det er rigtig god arbejdstid for mig. Man skal virkelig brænde for det, man laver. Og siden jeg fik frugt og grønt, det er lige meget. Jeg kan godt lide friske varer fra dag til dag, men få lov til at vende og dreje det og få lov til at lave noget nyt udstilling hver dag. Det synes jeg er fedt. Det er ofte, jeg går ind og bare tænker, køb min vare og kom videre, ikke? Ligesom butiksassistenten også ofte sidder og tjekker min vare ind. Lad os komme videre. Nu ligger de ældre løg hernede, så vi får de nye øverst op, så er der hele tiden styr på det, hvad vi har nyt og hvad der er gammelt inde, så vi slipper for at få noget svind, som der er meget vigtigt i grønafdelingen. Det er faktisk det vigtigste punkt, det er at holde svind ned. Det sværeste ved grønafdelingen, det synes jeg var sværest ved også kendskaben til frugt og grønt, fordi der er så meget forskelligt i frugt og grønt, så det er et svært område, må jeg alle indrømme da. Om den er god nok eller dårlig, altså hvis den begynder at blive dårlig, så får den den bliver hurtigt blød i siderne og får ligesom sådan nogle brune pletter. Når den er rigtig ny, så er den ligesom dejligt hård i det, sådan rigtig frisk i det. Og så hvis du skal lugte til den, går det til lugt i bagenden på den eller her. Og så lugten er god nok. Hvis den lugter en god duft, så er den frisk og den er klar til at spiselig. Og det er altid vigtigt, at man lige husker at få rystet barken og kigge ned og stige i hvert fald. Nu ved jeg så, det er det fra i går, så det er okay, og så det kan man godt prøve ind igen. Det er ikke det helt store vildtur måske igennem der. Jeg er her for at tjene mine penge, og jeg glæder mig til at få fri. Det vigtigste er bare altid at få det ældre for selvfølgelig. Men altså, det ser jo pænt ud, når det er lige rækker. I stedet for at man bare kaster det op. For eksempel at se i andre butikker, der er mange, det går lidt for stærkt nogle gange. Og man sælger meget mere, når det ligger pænt der, for det er så vigtigt, at der er hele tiden en enhed i grønafdelingen, der retter op og får det skudt frem.
Godmorgen, drenge. God dag. Flot dag i går. Flot. Godmorgen, Bettina. 3 kasser. 2 mere. Kommer lige om lidt. Godmorgen, Christian. Godmorgen. Tak for hjælpen i går. Det var så let. Skidt med den dør. Ja, det kan ske. Elektrikeren kom, eller hvad? Ja, han nåede at komme til sidst. Du blev en time ekstra. Ja, en time ekstra. Tak for hjælpen. Kom over med. Nej, lige lås op en gang, så kommer den lige lidt hurtigere. Endelig. Der er nogle produkter, de bliver nødt til at komme på køl. Eller så har vi alt for meget svind. For eksempel radiser, bladselleri og champignon. Hvis champignon står ude, så går der kun lige et par dage, og så er den faktisk helt brun og blød, og så tager vi penge på den måde. Så skal man finde ud for de varer, vi har plads til, så tager vi de vigtigste varer på køl, og så dermed fortjener de flere penge. Altså, jeg sætter varerne på plads, som jeg skal, men jeg ved ikke, så vigtigt er det heller ikke, fordi kunderne kommer og roder rundt i det alligevel, og så er det dobbeltarbejde. Du får den bare næstkaffe her, Christian. Kom. Jeg tænkte bare, når Michael og Camilla kommer. Kunne vi ikke lave sådan noget kylling der? Vi kunne også gøre det ude på bålet. Hov. Svims. Jeg forventer, at det skal være problemfrit i virkeligheden, og at jeg kan tage mig den tid, som jeg har brug for. Både, altså hvad enten det er hurtigt eller langsomt. Altså nu med Otto for eksempel, så skal det helst gå lidt langsomt. Altså det på hans præmisser, sådan, så man ikke kommer ud i en eller anden konflikt, men også at der så bliver hjulpet på de vilkår, jeg er på derinde, sådan, så vedkommende ikke går helt vildt hurtigt, hvis han skal følge mig ned et eller andet sted, eller lige tage hensyn til, at jeg har også lige en unge, jeg skal have med, i stedet for at blive irriteret på mig, for eksempel. Så det er, altså, at medarbejderne ligesom tager stik af situationen og ser, hvad er det lige præcis, den her kunde har brug for lige nu. Vi skal lave noget udstilling på nogle granatæbler og kokosnødder, som vi altid plejer at finde på noget nyt til en fredag, for at lokke noget i kundernes kurve. For eksempel så de har noget tilbud til salater og til deres desserter. Det giver en rigtig sød smag i deres salatmix. Vi plejer at sælge i hvert fald 2-3 kasser for det, vi plejer at lave af udstillingsværker. Det giver nogle ekstra penge, hvor vi ikke lidt plejer at have dem. Og det kan købmanden godt lide sådan noget, jo. Undskyld. Hej. Jeg har ledt efter noget kylling, nede, som er på tilbud. Jeg kan simpelthen ikke finde det. Jamen, det ved jeg ikke. Altså, hvis vi har noget kylling, så ligger det derovre, tæt på frostvaren lige derovre. Den der? Ja, jamen, hvis det er kylling, så skal det ligge dernede. Jeg ved ikke, om der er noget tilbud på det eller noget, som der står der, men det skal ligge dernede, hvis der er noget. Men du kan ikke hjælpe mig, eller prøve at finde? Nej, du må prøve at spørge nogen, der er dernede. Jeg er lige midt i noget, så... Okay. Hej. Ja. Kan du hjælpe mig? Jeg har set, de har sådan et tilbud her på kylling. Ja. Men jeg kan simpelthen ikke finde det. Nå, det der. Ja, vi kan lige prøve at kigge ned i boksen. Ja, tak skal du have. Fuck, kom med her. Der har det svært udsolgte kyllinger i dag. Nå, for søren. Det er ikke så godt. Hvad har I noget andet? Og det skal være kyllingefilet også. Ja, helst. Ja, helst. Ja, vi kan da prøve at gå ind længere hen og kigge, så vi kan finde noget. Ja. Vi har den her til 60 kroner. Ja. Det er godt nok 20 kroner dyrere end de andre, men jeg kan tilbyde den til samme pris. Nå.
Jamen, det lyder da som et godt tilbud. Den er også meget bedre end den anden faktisk kvalitetsmæssigt, for den anden den er pumpet, som man kalder den. Jamen, den vil jeg meget gerne. Ja, og du siger bare ved kassen fra Christian af, at det koster 40 kroner. Ja. Som på tilbud, det gør? Jo, fint. Det er godt. Tusind tak. Ha' en god dag.